Systemet er lavet med sådan nogle skruer, og så er der boret sådan nogle ind i alle sammen, som går og river sig på, når det ikke er der. Og skruen, den passer simpelthen ind i der. Ups. Sådan. Den må helst skrues mere end halv ind. Så kommer der øskner her fra præsending, eller det stof. Og så kan jeg godt sidde og give sig lidt, men det må jeg gerne. Hvis man skruer den længere ind, så trækker man de der ud af væggen. Og det er skidesmart. Så halv ind. Sådan nu. Sæt dem i toppen fra start af. Her ved A, der er 4 på enden af det overdækkede. Der kun sidder i den. Og der er 4 i dem hen på siden. Der kun sidder i den. I hver. Her til tagrenden. Og her er også 4 i den på hjørnet. Det eneste er, at den på hjørnet samling E, den går igennem begge to. Det er det eneste sted, den gør det. Ellers så kan man sætte en op ad gangen. Og så er vi omme på enden her. Og der er 1, 2, 3. Og så skal man have en stige. For den fjerde sidder lidt oppe af det skrå der. Deroppe. Men det nemmeste er at sætte enderne op, toppen op først. Og så går man rundt og samler ned ved alle samlinger bagefter. Det giver 4 samlinger. Gavlen den er nummereret A i derovre i venstre side, og så hedder den B her. Og det næste stykke hedder også B. Og gavlen er lige så godt med en ekstra, der lige drejer den om hjørnet her. Ellers så er der 3 fælles, hvor det går igennem begge ringe nedad. Der er en midt under vinduet. Ja. Og i samling C her, der er igen 3 nedad fælles. Og her hen ved tagrenden, der er en midt under vinduet her også. Og så er der samling D ved tagrenden, der er 3 på den ene side af tagrenden. Og så er den sat fast med 3 D-stykket på den anden side af tagrenden. Og igen her er der en midt på den midterste kortstolpe inde på stakittet. Samling E er der igen 1, 2, 3 nedad. Og så er vi omme på den anden ende ved det stakit, der stikker ud. Der er en for oven, og en midt på, og en i enden. Og igen er der en for neden i den ene ende, og en for neden i den anden ende. Og så er det helt omme på F. Der sidder den ind på pinden på hjørnet af huset, der er sat med 5 skruer helt op under taget. Og hvis man har en løft, så kan man bare løsne skruerne op fra og nedad. Så bliver de løs. Det er så, hvordan gavlen er sat fast ned i terrassen. Det er bare med en pløk i det nederste øje, som så lige bliver drejet ind under brættet der i mellemrummet. Sådan. Og så sætter vi den lige igen. Og så spidsen herud af. Så sidder den fast. En skrue op under udhænget der. Og så sidder den med en skrue, den eneste skrue på indersiden er spærret ud til det overdækkede. Og ned for neden kommer Birte lige og viser. Er den sat fast med en pløk ned under brættet, som bare bliver lige drejet ind. Ja, ned, fordi der er en elastik i, så det holder den stram. Sådan ja. Og så når den skal lukkes, så kan hun bare lige løsne døren. Så falder den nogenlunde til væg. Og så er der velcro herover på den side herover til. Ja, det er svært til at se her på. Men der sidder nogle velcro, så man kan lukke det indfra. Eller udefra. Sådan ser det så ud indeni. Når den er helt lukket. Og her er godt nok varmt inde.